Tak. I er jo begge medlemmer af Roskilde Croquet Klub, og der står på hjemmesiden, at det er Danmarks mest ambitiøse croquet klub. Hvordan det? Det må du hellere tage, Chris. Jamen altså, det er lidt mærkeligt, for der er jo ikke så mange, der spiller croquet, men vi besluttede os for, at vi skulle være flagskib. Det gjorde vi for et års tid siden. Og så lavede vi sådan et meget ambitiøst, nogle meget ambitiøse vedtægter, hvor vi besluttede os for, at croquet skal tilbage på det olympiske program. Det har det været forresten. Og så skulle vi jo op og vinde DM og så videre, så jamen altså, det er vel rimelig ambitiøst, synes jeg. Ja, det må man sige. Altså man kan sige, det er jo ikke nok bare sådan gerne vil være ambitiøse. Er I så ambitiøse så? Ja, det kan man godt sige, ja. Altså, vi arbejder hårdt på at få sponsorer og det hele der. Jamen altså, hele vores bestyrelse, der er uddelegeret det hele arbejde med PR-chef og turmanager og formand og næstformand, så vi har rimelig godt styr på det. En turmanager? Yes. Ja, tak. Men Flemming, hvordan startede du med at spille croquet? Altså, det gjorde jeg jo sådan set ved, at jeg har arbejdet sammen med Chris på et lokalt diskotek i Roskilde, og der var det sådan noget med, at så efter en god bytur, jamen, så tøftede vi videre hjem, og så spillede vi en god gang stiv croquet, så blev vi sgu enige om, at det kunne vi egentlig også godt gøre i weekenderne ude. Og ja, så gik det konkurrence i det, ikke? Så gik det nemlig konkurrence i det. Men, så det startede altså som sådan en lidt skæv måde at slutte en aften af på. Ja, det kan man godt sige. Og nu er I så Danmarks mest ambitiøse croquetklub, synes jeg selv. Uden tvivl. De 100% skal op og vinde, ikke? Det er jo lige præcis. Jamen, I lyder meget ambitiøse, men kig på lidt uddybe det der med altså, ambitiøsiteten i jeres lille golf-croquetklub. Jamen altså, hvis man starter helt på grund af, det var jo ikke kun, kan man sige, gakker og løjer med efter disco-aften der, men altså, det var også, jeg irriterede mig personligt over, hvorfor der er så mange små sportsklubber, som ikke kan finde ud af at promovere sig ordentligt og få sponsor og sådan noget. Jeg tænkte, fint nok, nu laver vi sgu en croquetklub, og så skal den altså have fuld gas med sponsorer, og vi skal bare afsted og i avisen, og jamen altså, og nu er vi jo på B3, ikke? Men ja, det må man sige, det er meget godt, at PR-manageren skal have et lille klap bag, for det har han klaret meget godt. Tak skal du have. Men det er for dig. men når I træner I? Jamen, altså vi afholder jo en intern turnering, som der bliver gået op i med liv og sjæl, det kan jeg godt love dig. Der bliver diskuteret igennem nogle gange, så der er sgu ambitiøse forholdninger i det her. Spiller en gang om måneden, ikke? Altså, man spiller jo fra april til helt op til december faktisk hver måned. Så der træning foregår en gang om måneden? En gang om måneden, I Danmarks PC mest seriøse croquetklub. Sådan. Men hvad kræver det så til de her træninger at blive rigtig sejt i croquet? God taktisk forståelse, tror jeg, er nok det meste, ikke? Altså, nu skal man da ikke forstå, at man kører croquet til noget, det ikke er. Men altså, hvis man har lidt overblik over spillet og har lidt koldt, is i blodet, eller hvad hedder det? Jamen, så kan man godt blive dygtig. Altså, der er også lidt teknik i det, altså har man bolddrej, så kører det. Det kommer også an på, hvordan man spiller, fordi der er nogen, de er meget aggressive og bare fuldstændig, altså bare losser til kunden, og så er der andre, som lige sådan går og lægger de store schemes, og sådan lidt, okay, hvordan takler jeg den her, og næsten bruger en halv time per skud, ikke? Konservativt, ja. Ja, nemlig konservativt. Rimelig kedeligt at spille croquet, der tager en halv time om at skyde, vil jeg nok sige. Ja. Det er lidt skak. Ja, det... Men altså, når I siger, at I spiller croquet til hele banden, ikke? For det er jo lidt sådan familien Danmarks sport, er det ikke? Altså, det er lidt mor, far og lillebror, lillesøster, holder jeg at sige, der Ja, det er jo nok den generelle anskuelse, men altså hvis man er ude i haven, og solen skinner, og man har nogle kolde, så er det nok verdens hyggeligste sport. Det er helt sikkert. Så på den måde, altså selvfølgelig, der er masser af ældre mennesker, DGI og halløj, der spiller det og går op i det med landsmesterskab og alt noget andet, men altså, det er jo virkelig hyggeligt. Bare til, vi skal op til det uofficielle Danmarksmesterskab på Mors, hvor der lige er et par hundrede unge mennesker mellem 20 og 40, der drikker en masse god typils og hygger rigtig meget og går op i det. Ja, og det tror jeg er det vigtigste alligevel, at man altså går op i det. Men skal vi ikke lige slå om at starte? Og så hvis... Ja, vi tæller ned, så på nu rent faktisk, så... Vi skal starte samtidig? Ja, så slår vi. Og så skal vi... Og så sidst. Starter sidst? Ja. Er det ikke den, der kommer tæt på, der starter først? Nej, så det vi snakker om, det der med taktik. Nå, okay. Men det okay, allerede der er sat af. Kom bare. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Ja, det var så mig, der starter først. Og det var sådan noget lort, jo, kunne jeg fornemme. Og det er fordi, hvad skal jeg så nu? Så tager du og lægger den første port, og så pinden. Ja, tak. Og så lige igennem. Det her, det er ingen sag croquet, mand. Det er 3, 2, 1. Sådan. Så har jeg været 2.
Ja, tak. Ja. Er der noget, jeg kan gøre her, som man skal... Er det bedst med, fordi der er jo på... Det er der så ikke på den her, kan jeg se. Altså, jeg skal lige fortælle jer derude, at det er ikke specielt vildt krokkeudstyr, det her. Det er sådan noget, som der lidt ligner, man kan købe VR. Altså, hvis du, jo længere ned du holder, jo mere teknik får du nok. Du må bare ikke holde under det fine sorte mærke, du har der. Okay, godt. VM-regler spiller vi med her. Ja, præcis, ja. Så herover, ikke? Ja, tak. Ja, tak. Ja, det var okay. Så lige 2 meter mere, ikke? Slap dog af. Så må jeg igen, eller hvad? Ja. Helt sikkert. Jeg skal altså lige, altså, der er jo på nogle af de der sæt, ikke? Vi stopper lidt øjeblik. Der er jo på den ene side af krokketkøllen, eller hvad hedder den, kølle? Krokkekøllen, der er sådan en runding, og så på den anden, der er en flad. Den er særlig god til, når du skal krokere, så skyde den andens kugle væk. Så har du lidt mere, når du står med foden ovenpå, så er den rund, så kan du bedre ramme. Fordi den buller ud. Yes, sir. Jeg er ved at have den her allerede. Ja. Så skal jeg ind foran på den her, det kan jeg godt gøre. 1, 2, 3, tror du flue. Ja tak. Ja tak, næsten. I hvert fald. Ja, det er okay. God vinkel. Hvad siger du til min teknik, Chris? Jeg synes, du holder lidt højt op på køllen der. Hvis du holder længere nede, så er jeg sikker på, at du vil få lidt bedre ud af det. Ja. Så, men du har også den der Star Wars-taske på der, så... Lad os lige se Flemming herovre, fordi nu er jeg så lige... Måske så skal jeg lige lave en krokke bagefter på ham. Men hvordan... Så lad os lige se, hvordan den VM-teknik der, den holder. Jeg vil godt sige, at mit første skud var bedre, fordi han rammer stolpen til at starte med. Og den er til gengæld... Ja tak, og han ligger længere uden jeg gjorde. Jeg kan blive VM til det her på ingen tid, altså. Hvad går gennem dit hoved lige nu? Og din lortekugle ligger i vejen. Sådan der. Chris, jamen jeg tænker lige på, kan vi ikke gøre en ting, og så kan du ikke lige, hvis du skal lige give mig en finte på hvordan man kroketterer. Skal vi lige prøve den, så må vi lige flytte bolden over til sidst her. Hvis jeg nu lægger fod på, ikke? For jeg tænkte på, lige nu der er det jo noget med hælen skal i først, har jeg lært. Ja. Hvorfor er det, man ikke bare kan tage lige tåen på? Det er fordi, hvis din kugle bevæger sig, så mister du så den tur, du eventuelt vil få. Okay. Er der noget specifikt, man skal lægge mærke til, når det er regnvejr? Og der er våd kugle? Nej, du skal hverken have anderledes sko på eller noget. Det er simpelthen bare at fyre igennem. Fyre igennem. Godt. Meget taktik der. Og ikke have sandaler på. Ja, og ingen sandaler. Nu, det tror jeg lige at prøve, og så hører vi lidt musik noget imens. Her får du derude Natasha med det nummer, som hedder Op med hovedet. Krokere. Krokere. Godt, Sim. Krokere dig af, Flemming. Ja. Og så, det der så sker nu, ikke? Fordi jeg tror lige bagefter, så afhængig af hvor dårligt er det her, så må du lige vise, hvordan man gør bagefter, så skal jeg nok prøve at kommentere i bedste fodboldkommentators liv. Men jeg lægger min tå på her, ikke? Og så er det med vilje, du står så tæt på for at ødelægge mit skud? Ja. Der er hurtigt ved havelån her. Ja. Så og det er noget, min kugle må ikke rykke sig. Og nu giver jeg en ordentlig los bare. Ja, du skal lige sørge for, at min kugle så også ligger op til din. Ja, det gør den nu. Ja, godt. Så hakker du den bare ind. Skal jeg træde meget på? Ja, det er en god ting i hvert fald, sådan så den ikke smutter. 3, 2, 1. Tror du en flue? Var det ikke godt eller dårligt krok, det der? Det er set bedre. Kom tilbage med den blå, så Flemming får lov til selv at lave en, hvis han er så smart der. Så må du lige se, om du kan lave en, der er bedre. Altså, den skal have Rebecca, ikke? Fuld kartoffelsalat. Ja, godt. Der ryger krokketslang over disken lige nu. Nu prøver jeg lige at forklare, hvad han laver. Er det tilladt at lave de der klassiske sådan, pølse nogle ting på? Er der regler om det? Altså, vi har jo indført nogle gule og nogle røde kort i klubben, fordi at når der er 11 gutter konkurrencefolk, der løber rundt, så bliver der råbt måske lige pølse, men... Det er det, jeg råber. Jeg er ikke kommet videre. Så nu ser vi, hvad der sker. Der er så nu skal han lige stramme køllen. Og så han ligger altså med sin tå, som om han faktisk er sådan elastisk, og sådan noget, når man kan bøje over. Kom bare, fyr af, næste. Den ryger i vandet! Ja! Nej, for... Ja! Du har krokket mig i vandet! Det var så let. Ja, tak. Sådan der. Vi slutter af her med et prof-krok fra en mester. Hvis man har lyst til at spille mere krokke, kan man så melde sig i jeres klub? Jamen, det kan man jo godt sådan set. Altså, vi har nogle meget, meget stramme regler for det. Og vi har også en... jeg ved ikke, om vi putter vores hjemmeside på, eller hvad. Der kan man i hvert fald gå og kigge på det, og så... Ellers er den Roskilde Krokkeklub, så må folk lige... Ja, præcis. Den er ikke så svært at finde. Og så Extreme-Krokke. Det er det mesterskab, vi skal op til. Der kan man i hvert fald også deltage. Det er her på Mors. Ja, i juli. Extreme Krokke. Altså fik vi krokket bolden ud i vandet, og med det så tusind tak, fordi I ville komme og være med og fortælle om jeres prof-krokket-karriere.